derfor skal vi også forsøge ikke at tale for hurtigt, og det skal man også regne med bliver tilfældet i dag. I de seneste uger er der sket en betydelig udvikling i smittespredningen. Den alvorlige udvikling og store smittespredning sker hovedsageligt i Nuuk og minder om situationen og størrelsen, som man kan se i Europa. Også når man beregner efter befolkningstallet. I de seneste uger kan jeg som eksempelvis nævne, at når der i Danmark er 100.000 mennesker, så er der flere tusind, der er blevet smittet, og de tilfælde, man opdager om dagen, det kan være fra 100 til også flere tusind tilfælde om dagen, og det baserer sig i høj grad på, at der er en ny en delta coronavariant, som hedder Omikron, og den kan man se, den florerer i Danmark, og det er cirka op til 90% af dem, der er smittet med covid-19 i Danmark, som er smittet med Omikron-varianten. Vi ved allerede, at Omikron smitter mere end andre varianter, for eksempel Delta-varianten. Og man regner på nuværende tidspunkt med, at i Danmark, så vil smittespredningen toppe i januar, i midten af januar. Derfor må man også regne med, ud fra de erfaringer, vi har gjort os, at effekten vil være den samme, blot med nogle få ugers forsinkelse i Grønland. I disse dage er nogle dage, hvor man rejser hjem fra ferie, og der er stor rejseaktivitet i disse dage. Det er både internt i landet, og også rejser både ind i landet og ud af landet. Og på den basis så regner vi med, at Omikron også allerede er nået til Grønland på nuværende tidspunkt. Når vi siger det, så er det fordi, at før jul, så og også i den mellemliggende periode mellem jul og nytår, så har der været mange rejsende, og der har været en meget stor smittespredning. Og den rejseaktivitet anser vi også som værende en af de grunde til, at der er sket den store smittespredning. Og der er også nogle store følger. Og særligt hvis vi skal sikre, at hjulene fortsat kører her i samfundet, og også med hensyn til det, at der er flere og flere, der bliver smittet, og også at fordi der er mulighed for, at der er flere, der kan have behov for at blive indlagt på hospitalet, hvilket også vil medføre en stor presbelastning på sundhedsvæsenet. Når nu Omikron allerede er her, og også er i de lande, hvor vi som regel har handel med og rejser imellem, så er vi nødt til at tage det næste skridt i forbindelse med restriktioner. Og det gør vi, er vi nødt til at lave nogle tiltag over forskellige perioder, og det er vi også nødt til at gøre på nuværende tidspunkt. Det, at vi er nødt til at gøre det, og årsagen til, at vi er nødt til at gøre det, vi fortsat skal have en fælles forståelse for den problemstilling, og vi ved også godt, at de ting, som vi har gjort brug af for at bekæmpe corona, det er også de ting, som vi har lært af. Og med udgangspunkt i, at det kan have store følgevirkninger for samfundet, også med hensyn til sundhedsvæsenet og de samfundskritiske funktioner, som er vigtige for, at samfundet kan køre videre. For at beskytte dem er det absolut nødvendigt, at vi tager handling nu. Som jeg har sagt tidligere, så er Omikron meget svær at inddæmme. Det kan vi se i de lande, hvor der er smittespredning med Omikron, og vi kan også se, hvor stor smittespredningen er lige nu i Grønland. Og ud fra vores beregninger, og de ting, som vi ser, der går vi ud fra, at Omikron er kommet her til landet. Så derfor
den måde, som corona har udviklet sig på, og nu kommer med omikron, så er det vigtigt, at vi prøver at undgå, at der kommer for mange tilfælde, hvor vi så prøver at sprede tilfældene ud over længere tid. Og det er også noget, der er nødvendigt for at aflaste sundhedsvæsenet, også for at man undgår, at der sker spidsbelastninger i samfundet. Og derfor så er der forskellige tiltag, som er nødt til at have nogle forskellige udgangspunkter, særligt med hensyn til, at sundhedsvæsenet ikke bliver ramt utilstedeligt hårdt, og også så dem, der benytter sig af sundhedsvæsenets tilbud, ikke rammes for hårdt. Og også for at undgå, at der kommer alt for mange smittede på samme tid. Det er en af de nye ting, som vi har tænkt os at gøre nu, det er også, for eksempel, hvis man er blevet smittet, så får man også sms-beskeder, og det er et tiltag, som er nyt. Altså, man bliver ikke nødt til at vente på, at man får en opringning, således at man på hurtigst muligt tid kan tage handling, også således at dem, der ikke er blevet smittet, også har mulighed for at få at vide, at de ikke er blevet smittet. Så det, at man får besked via sms, i stedet for at blive ringet op, så er det meget vigtigt, at man isolerer sig. Og det næste skridt vil så også være, at man venter på at blive ringet op, og så derfra, og så den største ændring indtil nu, det kommer til at være det, som jeg lige beskrevet. Men når vi har gjort det, så er det en af de ting, vi gerne vil opnå, det er, at samfundet ikke skal gå i stå, at der ikke skal være store komplikationer, særligt med hensyn til centrale samfundsfunktioner. Derved kan vi undgå, at der sker nedlukning i samfundet, samt med i samfundet og andre samfundsfunktioner. Så de forskellige tiltag, vi gør os, det er en af de ting, det er, som vi kommer til at indføre nu, det er, at hvis man er blevet vidne om, eller at man har fået at vide, at man er blevet syg med corona, så skal man selv tage kontakt til ens nærkontakter, og det er også nødvendigt, at man gør det selv nu. Dermed, eftersom der sker en meget stor smittespredning på nuværende tidspunkt, hvor man fra det offentlige side ikke kan følge med, så er det nødvendigt, at man tager det her skridt. Og når man har fået den her oplysning, altså at man har været i nærkontakt med en, der har været syg, så er det selvfølgelig også vigtigt, at man selv bliver testet, ligesom det har været tilfældet tidligere. Og så derudover, så er borgere over 40 år, de har nu fået tilbudt et tredje stik, et boosterstik. Og derudover, så er borgere under 40 år, altså fra 18 til 39 år, de har nu også mulighed for at blive tilbudt et boostervaccinationsstik i den nærmeste tid. Og vi regner også med, at vi vil kunne tilbyde vaccine til yngre 5-11-årige. Og ligeledes vil der fortsat være tilbud til ikke-vaccinerede. Og så derudover, og med udgangspunkt i, at der sker en stadig større smittespredning på nuværende tidspunkt, så har vi igangsat tiltag, der skal sikre, at selvtest bliver mere tilgængelige. Og det vil så betyde, at man kan købe dem i forretninger. Der vil man udvide muligheden for, at man kan købe i butikkerne, for eksempel også i børnehaver og i skoler og på plejehjem. Der vil både personale og brugere have mulighed for at blive testet. Og på den måde kan vi undgå eller mindske, at man skal vente i lang tid for at blive testet. Og så er det først, når man har tegn på, at man er blevet smittet, så er det, at man kan gå hen og blive smittet på et testcenter. Det bliver det skridt, man kommer til at skulle tage i fremtiden, og det er en lettelsestiltag for blandt andet familier med børn, som er nødt til at vente i mange timer uden for testcenteret, og også da der sker smittespredning blandt børn. Men når det så er sagt, så er man nødt til at sige, at med hensyn til coronapas, så kan de her selvtests
på nuværende tidspunkt ikke bruges som coronapas. Og så derudover er der i de steder og samtlige byer og bygder, hvor der har været smittespredning de seneste 14 dage, og hvor der er konstateret smitte med ukendte smittekæder, så indfører vi nu nogle nye restriktioner. Herunder skal der være krav om coronapas, som gælder for alle offentlige steder, og det vil også være gældende i byer og i bygder, hvor der ikke er testmulighed. Og så derudover, og så er det med hensyn til, hvor mange mennesker der kan være i steder, for eksempel som i restauranter og andre steder, så er der nu krav om, at der kun må være 50% kapaciteten. Den her handling, det har udgangspunkt i, at man er nødt til at følge nøje med i udviklingen, og det er en af vores vigtigste opgaver. Om der bliver flere smittede, eller hvordan smitten udvikler sig, det er vi nødt til at følge med i, og hvor mange der er indlagt i hospitalet og de her andre ting. Det er det, vi er nødt til at følge med i. Og så er det også vigtigt at nævne, at hvis smittespredningen igen stiger og bliver for stor i nogle steder, så er det dem, der har det største behov, som der vil blive taget hånd om. Når man gør sådan, og når det ser ud som om, at smittespredningen er ved at komme under kontrol, så vil man igen kunne optage større tests i større grad, som vi kender det i dag. Så det er alt efter, hvorvidt der er behov for med hensyn til behov og ressourcer, man vil gå ud fra. Så de ting, som vi overgår til, der er således tale om en trinvis op- og nedskalering af håndteringen. Så når der bliver større smittespredning, så vil vi opskalere restriktionerne, og når det går bedre, så vil vi nedskalere. Og det gælder også både for de forskellige steder, de lokale behov og ressourcer. Det er så de ting, jeg havde at sige til at starte med, og nu vil jeg gå over til at give Henrik Hansen ordet, landslægen ordet, som også vil give en status på både smittespredning i Grønland og også uden for landet, og de restriktioner, som jeg lige har nævnt, det vil også blive præsenteret af Naalakkersuisoq for sundhed, og så kommer vi også til nogle andre ting. Værsgo til landslægen. Tak for det. Ja, så er det meget tæt på at være 2 år siden, at vi i landslægeembedet første gang læste om noget, der hed coronavirus. Og der er sket meget, må man sige. Og specielt her på det sidste er udviklingen jo gået meget stærkt her i Grønland. Vi har set en udvikling, hvor der nu er over 3.000 her i landet, der har været smittet, og langt hovedparten har været smittet inden for den seneste tid. Allerede det viser, at vi har at gøre med noget andet, end vi tidligere har haft med at gøre. Nemlig en ny variant, Omikron-varianten. Jeg har undersøgt her til formiddag, om Statens Serum Institut i Danmark havde fået analyseret de test, vi har sendt derned til at få bekræftet det Omikron, men det har åbenbart ligget lidt stille her på det seneste på grund af mange tests. Så vi har ikke nogen endelig bekræftelse på, at det er Omikron, men vi kan simpelthen se, at spredningen nu er så udtalt, at der helt klart er tale om den nye variant. Vi kan også se, at der kommer smitte ind med de rejsende i et omfang, vi ikke tidligere så. Tidligere var der langt imellem dem, det er der ikke nu. Og virus spreder sig, og det vil sige, at vi har at gøre med en virus, som er langt mere smitsom
end det vi har set tidligere. Den gode ting er så, at de seneste data fra andre lande tyder på, at der er færre, der bliver alvorligt syge. Der er færre af de smittede, der bliver alvorligt syge. Og den gode nyhed er også, at de vaccinerede, de klarer sig ganske godt. Dem, der klarer sig dårligt, bliver alvorligt syge af coronavirus, også af den nye variant. Det er dem, som ikke er vaccineret eller ikke er færdigvaccineret. Så hvad er så vores udfordring? Smitten vil fortsætte, og en meget stor del af Grønlands befolkning, vi må forudse, at vi bliver smittet i den kommende tid. Det vil vi ikke kunne forhindre. Men vi vil ved nogle tiltag kunne gøre, at det sker over en længere periode. Og det er jo simpelthen for at undgå, at for mange bliver smittet på én gang. For selvom der er færre, der bliver syge, eller bliver alvorligt syge, ja, så vil det stadigvæk være en udfordring, hvis der er mange, der bliver det samtidig. Både af hensyn til sundhedsvæsenet, men som Uti også nævner, af hensyn til opretholdelsen af en normal drift i samfundet. Hvad er så situationen helt konkret nu rundt omkring? Ja, det er jo her i Nuuk, vi har de største udfordringer og har langt mest smitte. Men vi har i de seneste dage også set smitte, som nu ser ud til at komme lidt hurtigt i Ilulissat. Jeg har her til formiddag fået meldinger fra Sydgrønland om, at de nu også har fundet smittede dernede. Vi har udfordringer i Kangerlussuaq. Vi har mindre udfordringer en række andre steder. Kort sagt, det er en udvikling, hvor vi må forvente, at der vil være rigtig mange steder i Grønland, som inden for kortere tid har smitte, og hvor vi skal prøve at forhindre, at der bliver alt for mange smittede på én gang. Og hvad er det egentlig, man kan forvente? Ja, det har vi fået et billede af her i Nuuk på det seneste, hvor vi jo har fundet, at 1 ud af hver 5 af dem, der blev testet, de rent faktisk var smittede. Det viser med al tydelighed, at der er endnu flere smittede derude i samfundet. Og det er den situation, som vi også må forvente vil kunne optræde i andre steder i Grønland, og specielt i de steder, hvor der bor relativt mange mennesker, altså i byerne. Men der vil også ske spredning til bygder og til andre mindre byer. Senest har vi også set, at der er kommet smitte til Iqaluit, simpelthen ved, at en enkelt rejsende har bragt smitte ind og spredt det. Så det er det udgangspunkt, vi har, men hvor vi ved fælles tiltag og ved at sikre, at flest muligt bliver vaccineret, forhåbentlig også kan komme igennem det her inden for en relativt kort tid, og at vi derefter vil være i en forhåbentlig langt bedre situation. Tak. Ja, tak til landslægen. Og så er det Naalakkersuisut for sundhed. Værsgo. Tak. I forhold til rejserestriktioner er det besluttet, at de nuværende restriktioner ved indrejse fastholdes med én ændring. Færdigvaccinerede personer, tidligere smittede personer og personer under 2 år kan frit rejse inden for landets grænser uden forudgående test.
Men det gælder stadig, at ikke-vaccinerede personer på 2 år eller derover skal testes forud for afrejse. Såfremt det ikke er muligt at blive testet ved afrejsestedet, skal de forblive i karantæne, indtil de har dokumenteret, at de ikke er smittet med covid-19. Dette kan dokumenteres ved en test eller ved at forblive i karantæne i 14 dage uden symptomer. Det gælder også, at der stadig er krav om brug af mundbind eller visir under rejse. Og det gælder stadig, at det stadig er transportørens ansvar at kontrollere alle de her ting. Derudover erstattes den nuværende bekendtgørelse, så der kommer en række nye restriktioner, der nemmere kan indføres der, hvor der er behov. I den nye bekendtgørelse gælder restriktionerne i alle byer og bygder, hvor der inden for de seneste 14 dage er konstateret smitte med ukendte smittekæder. Der vil være en oversigt over de berørte byer på corona.nun.gl, og restriktionerne er således maksimalbelægningen på 50% af det antal personer, som lokalet er godkendt til af brandmyndighederne i lokaler, hvor til offentligheden har adgang. Hvis der ikke er anbefaling om maksimalbelægning, så gælder det, at der maks må være 1 person per 4 kvadratmeter. Der er krav om mundbind eller visir for alle over 12 år. Og det gælder i lokaler, hvor til offentligheden har adgang samt offentlig transport. Der er krav om coronapas for alle over 12 år i lokaler, hvor til offentligheden har adgang. Det gælder så ikke i sundhedsvæsenet, når man går i detailhandel på posthuse, lufthavne, offentlige servicekranke med videre, og det gælder heller ikke for medarbejdere og ansatte, når de er på arbejde. Det er den, der råder over lokalet, som skal tjekke coronapas og eventuelt kan bortvise personer, som ikke har coronapas. Kravet om coronapas eller anden dokumentation for vaccination eller tests gælder i alle byer og bygder, hvor der er konstateret smitte med ukendte smittekæder, uanset testmulighederne i de pågældende byer og bygder. Det langt bedste våben, vi har haft, det er at tage imod vaccinationstilbuddet. I Nuuk vil der den 12. og 13. januar være muligt for 18-39-årige at blive vaccineret med deres boostervaccine. I Sisimiut vaccineres der fra i dag onsdag samt torsdag og fredag i denne uge. Med hensyn til de 5-11-årige, så er vi i gang med at færdiggøre planer for at tilbyde vaccine til denne aldersgruppe. Og hvis alt går efter planen, vil det begynde i midten af januar. Hvornår der tilbydes vaccine, vil løbende blive opdateret på corona.nun.gl, så man kan følge med i, hvor og hvornår det er muligt at blive vaccineret. Tak. Vi siger tak til Naalakkersuisut for sundhed, og dermed giver vi nu mulighed for pressen at stille nogle spørgsmål. Der er en med fra KNR. Værsgo. De her testfaciliteter, som man nu skal begynde at bruge, hvor borgerne selv skal tage et ansvar, hvor de skal teste sig selv. Og med hensyn til de tests, så vil de komme til at skulle rette henvendelser
hvis man kunne forestille sig, at det ville være meget nemmere, hvis myndighederne varetog denne ordning. Men hvorfor har man valgt at gøre det på den her måde? Ja, vi skal tydeliggøre, at myndighederne stadig foretager tests. Men det er kun, når man er blevet testet positiv, og man er blevet testet af myndighederne, og man har fået besked, at man selv skal, at det bliver muligt, at man skal have mulighed for at tage kontakt til ens nære kontakter, selvom man ikke venter på at blive ringet op. Så det er derfor, vi nu kommer til at have mulighed for at sende sms'er ud til folk. Det her med, at man kan teste sig selv, det er en forøgelse af mulighederne, og det er noget andet end de her andre tiltag, som vil komme i den nærmeste tid. Og for eksempel med hensyn til det myndighedernes drift, for eksempel på børnehaver og plejehjem, det vil også være en mulighed i de her steder, hvor man kan købe de her tests ude i butikkerne. Og der vil også være større mulighed for, at man kan handle med de her tests, således at hvis en borger har behov for det, så har de mulighed for selv at blive testet. Og hvis de kan se, at det ser ud som om de er blevet testet, så kan de gøre brug af myndighedernes tilbud om testning. Så det, at vi gør sådan, det er ikke, at vi forringer tilbudene, for eksempel på plejehjem og børnehaver osv., men effekten bliver så, at der bliver rigtig mange borgere, som på en eller anden måde, hvis de tror, de måske har nogle symptomer, eller hvis de føler, de har behov for det, så kan de gøre brug af den mulighed. Og der er også rigtig mange familier med børn lige nu, som venter i lange køer. Så det her tiltag, det vil også være gavnligt for eksempel for børnefamilier og for familier med børn, og børn, som går i skole. Så man kan for eksempel også, hvis der er børn, som har nogle tegn på sygdom, fordi det er to forskellige ting, vi snakker om. For det ene er en hurtig test, som man kalder en antigentest, og den test, som myndighederne bruger, det er en PCR-test, og det er så den mulighed, der også vil være. Så hvis man kan se, at man har et positivt resultat på en antigentest, så har man mulighed for at blive testet med en PCR-test. Men det her vil også gøre køen langt mindre, så dem, der har symptomer på sygdom, eller dem, der har været i nærkontakt med nogen, som er blevet konstateret syge, de vil også meget hurtigere have mulighed. De vil også meget hurtigere have mulighed for at blive testet. Du er velkommen til at stille spørgsmål igen. Så det her med, at man kan teste sig selv, det er så noget, der gælder i alle byer og bygder. Nærmere for sundhed. Ja, det er planen, at man ude på kysten skal have mulighed for at teste sig selv. Ja, det er en mulighed, vi er ved at overgå til. Og lige på nuværende tidspunkt, så er det inden for sundhedsvæsenet. Lige nu så har vi også allerede udspredt en masse muligheder for at kunne tage hurtige tests, og der er også adskillige virksomheder, som selv har indkøbt til de her tests. Så der er allerede mange forskellige ting af de her test ude på kysten, og man arbejder også på, at der bliver endnu flere. I den nærmeste fremtid, hvornår kan man gøre brug af dem? Ude på kysten, vi kan ikke sige præcis, hvornår det bliver muligt at købe det i samtlige byer og bygder. Det bliver måske ikke i morgen eller i overmorgen, men der er rigtig mange steder på nuværende tidspunkt, hvor man har behov, som allerede har modtaget de her quick-tests, og det er noget, der i større grad allerede er udfærdiget, men så er der også andre muligheder, for eksempel virksomheder, som også har gjort tiltag for at kunne teste sig selv og deres egne medarbejdere hurtigere. Hvor hurtigt det kommer ud i butikkerne, det kommer lidt an på både hvornår det er blevet bestilt, og hvornår det kommer ud til rundt omkring på kysterne. Så
Naalakkersuisut har forberedt sig på, at man på bedst hurtig mulig måde har kunnet få sendt de her forskellige testkits rundt omkring. Fordi vi kommer også til at have et meget stort behov for de her tests. Og der er det også et spørgsmål om, hvor hurtigt det kan blive sendt op til Grønland, og hvor hurtigt det kan blive taget i brug. Og så de her sms-meddelelser. Der er jo også nogen, der ikke kan læse, og som har læsevanskeligheder. Hvad har man tænkt sig at gøre over for dem? Naalakkersuisut for sundhed. Som det vigtigste, så er det, at vi skal hjælpe hinanden. Hvis en borger får en sms, og vedkommende har en ven, eller noget familie, eller nogen andre, som kan hjælpe, så er det vigtigt, at de hjælper hinanden. Det her skridt bliver også, at man via at sende sms'er hurtigere har mulighed for at informere folk om, at de er blevet smittet. Men vi skal også informere om, at man også bliver ringet op. Men det er vigtigt, at man går i selvisolation, så snart man får sms'en. Fordi nogle gange er der rigtig mange, der venter, og som kan vente i mere end et døgn, før de bliver ringet op, eller som måske også først får nogle oplysninger om, hvorvidt de er blevet smittet efter mange timer. Så det er for, at det skal gå meget hurtigere, at vi nu gerne vil meddele de her testsvar via sms. Men selvfølgelig skal folk stadig blive ringet op, og det er også det, borgerne skal vente på. Men det er også således, at man selv hurtigere har mulighed for at varsko ens nære og dem, man har været i kontakt med. Og det er også et af de inddæmningstiltag, som bliver vigtige i den nærmeste fremtid. Så den her omikron, man regner med, at omikron er kommet til Grønland, altså hvordan kan man vide, om man er blevet smittet med delta eller omikron eller en anden sygdom? Der vil jeg give ordet til landslægen. Værsgo til landslægen. Det kan man heller ikke umiddelbart, men vi kan se på de smittespredningsmønstre, der er rundt omkring i landet. De steder, hvor der var smitte i efteråret, der gik det ikke ret stærkt. Det var oppe i Upernavik. Også det, vi har i Qasigiannguit nu, regner jeg også stadigvæk med, er den gamle variant, Delta-varianten. Men det, vi ser nu her i Nuuk, der er nogle helt andre og hurtige spredninger, hvor man typisk ikke længere har brug for at være sammen med folk i lang tid. Selv folk, der har haft ganske kort kontakt, de kan blive smittet med den nye variant. Så vi har et ret godt billede af, hvordan smitteforholdene er, ud fra de observationer, vi kan gøre. Og så er man tilbage ved det, man klassisk gjorde, også i gamle dage, før man havde disse mere avancerede laboratorieanalyser, og kigger på, jamen, hvad er det, der sker derude? Og der kan vi bare se nu, her i Nuuk, der foregår noget helt andet, end der gjorde i sommers. Ivik, du får lige mulighed for at stille et sidste spørgsmål, og så vil du selvfølgelig også have mulighed for at stille nogle spørgsmål efter pressemødet. Værsgo, Ivik. Måske kunne I lige tydeliggøre, altså hvad er det for nogle byer og bygder, hvor der er begrænsninger på nuværende tidspunkt? Naalakkersuisut for sundhed. Værsgo. De her begrænsninger, der træder i kraft, de træder i kraft fra midnat. Så når man går ind på corona.nun.gl,
så vil man se, hvilke byer og bygder, hvor der er begrænsninger. Og så vil det også være en mulighed, at man har nogle timers mulighed for at tilpasse sig de nye restriktioner. Her er det også nødvendigt at tydeliggøre, for eksempel i Nuuk, så har vi allerede restriktioner her i Nuuk. Og så i de her andre steder, hvor der er begyndt at komme smitte, eller hvor man er begyndt i de nærmeste par dage at finde mange nye tilfælde af smitte, det er der, man er nødt til at tage de her restriktioner i brug. Så det er for, at man skal have større mulighed for at tage hurtige tiltag i kraft for at mindske smittespredningen, at de her restriktioner bliver gældende. Og det var det, vi havde at fremlægge fra Naalakkersuisuts side og fra landslægens side. Tak til pressen for deres spørgsmål, og vi håber, at den store smittespredning, der sker nu, at den ikke stiger for kraftigt, men at man som landslægen håber, at man kan sprede den ud over længere tid, således at man ud fra de råd, der er kommet, at de her begrænsninger kan være til hjælp, men vi er nødt til at være forsigtige, ligesom dengang corona først kom til landet. Vi skal passe på hinanden, og når vi passer på hinanden og hjælper hinanden, så kan vi gøre mest muligt for at inddæmme smittespredningen med corona. Tak, og I må have en god dag.